Vi har alle sammen et ansvar for vores fælles fremtid. Det gælder også som lønmodtagere, og det gælder arbejdsgiverne. Og derfor er uddannelse vigtig, også til de unge mennesker, der i dag står uden en praktikplads. Når jeg nu siger fælles ansvar, Lars, hvad tænker du så? Så tænker jeg over for vores lærlinge, at de bliver klædt ordentligt på. Det er vores ansvar at udlære nogle ordentlige elever. Så fælles ansvar, det er altså også at tage ansvar for, at unge mennesker i dag bliver uddannet. Vi skal have unge mennesker med kompetencer inden for alle vores brancheområder, uanset om man er rengøringsassistent eller man er transportarbejder. Det skal ligesom sorteres. Selvfølgelig. Vi tager masser af unge mennesker ind, som ikke har andre steder at gå hen, og vi passer meget på vores miljø, for vores ting og sager sorteret i de rigtige steder, og i det hele taget opfører os ordentligt. Altså, det er jo altid godt. Så man kan sige, ordentlighed og respekt er det en vigtig sag for 3F'erne. Ja. Tak for det. Tak for besøget. Ja, det er en fornøjelse. Ja, det var det. Fremtiden, det er vores fælles ansvar. Godt arbejde, det er godt for alle.